På den her Ravlen sweater her, der har jeg lavet en halsudskæring ved at lukke af her midt for, og så lukke af igen i trapper et par gange, og så bare igen strikke frem og tilbage, sådan så jeg har lukket af, og så har jeg strikket frem og tilbage, mens jeg har lukket af. Og det har jeg gjort i stedet for at lave vendepinde, da jeg gerne ville have en lidt dybere hals. Vendepinden i nakken for at skabe lidt hals, sådan så den ikke går for højt op i halsen, er rigtig fint. Men nogle gange, så vil man bare gerne have en lidt dybere hals, og så har du altså brug for at lukke lidt af. Jeg har lukket hele min hals af, og det har jeg gjort for at stabilisere den lidt. Det her, det er nemlig en børnetrøje, og den er en lille smule stor i halsen, for at halsen den er til at trække hen over hovedet, uden de helt store problemer. Og nu skal jeg have lavet min rib på, og jeg vil vise, hvordan at jeg strikker mask op. Jeg har sat en række markører. Jeg har sat markører herude i hver side af min ravlen. Og det har jeg gjort for, at jeg ved, hvorhen jeg skal starte med at samle mask op. Og jeg har haft min omgangsstart herover, og jeg kan godt lide så at samle masker op lige præcis i samme side, men midt på ravlanden nu her. Og jeg skal nemlig samle masker op i den samme farve, som jeg har sluttet af med her. Så har jeg sat to markører her, hvor det er, jeg skifter fra at have lukket af, til lige at gå et trin op og strikke frem og tilbage. Og den har jeg brug for, mine markører her, for lige at kan se, hvorhen er det, jeg skal samle mine masker op. På denne her hals, der har jeg jo lukket af hen her. Og så har jeg lukket lidt af igen, og lukket lidt af, og så ellers bare strikket rundt. Det betyder, at jeg har ikke nogen lodrette kurver på her, hvor det er, at jeg skal strikke op i, hvad hedder det, i pindehøjden. Jeg skal kun strikke op maske for maske. Men det kan også være svært nok. Hvis du gerne vil se en video om at strikke op i pindehøjden, altså hvis du har meget mere bue på din hals, så skriv din kommentar herunder, for så vil jeg helt sikkert lave en video med dig. Men det gider jeg kun, hvis der er interesse for det. Nu vil jeg vise her, hvordan jeg strikker op maske for maske. Jeg har taget min pind, og jeg har taget mit garn, og jeg har lige viklet mit garn et par gange rundt om højre hånds lange fingre. Det har jeg gjort for, at jeg både har noget trådspænding, når jeg ligesom skal bruge den, men også for, at jeg ved, at jeg har nok til at hæfte med. Det, der er rigtig vigtigt nu for, at din kant den bliver pæn, det er, at du får strikket op i maskerne og ikke mellem maskerne. Og maskerne, det er jo altså den her, den der ligger her. Det her, det er en maske, så den skal jeg strikke op ind igennem. Det her, hvor den ligesom burer nedad, det er mellem maskerne. Og der skal jeg altså ikke samle op, fordi så bliver det ikke så kønt. Så jeg strikker op her, ind igennem en maske. Tag en maske med igennem. Det var min første maske. Så går jeg videre her. Og det her, det er jo en Ravlan sweater. Sådan der. Og så prøv at se her. Så har jeg igen en maske her. Og jeg er jo under hele min aflukning, kan du se. Jeg har en maske her. Man kunne godt have lyst til lige bare at strikke op her i aflukningskanten, men det bliver altså ikke så fint. Og aflukningskanten er lige netop med til at gøre det mere stabilt. Og jeg anbefaler virkelig, hvis du gerne vil have en stabil hals, at du så lukker masker af og strikker kanten på bagefter. Det kunne også være, at du havde strikket op fra og ned og ikke havde strikket kant på endnu. Så er det på præcis samme måde, som jeg gør det nu. Sådan der. Og jeg strikker bare ind igennem maskerne. Se her. Og jeg skal ind igennem alle masker. Jeg skal ikke springe nogen masker over. Sådan her. Nu er vi her ved, hvor jeg før brød garnet. Sådan der. Så prøv lige at se her. Nu sker der ligesom lidt. Jeg, heroppe der er en pinde
pind højere op. Jeg skulle til at sige en pindeomgang, det er der ikke noget, der hedder. En pind højere op. Så nu skal jeg helt herned og stikke ind i masken. Og det skal jeg igen her. Ned og ind i masken. Og pas på, at du ikke strikker igennem alle mulige tråde. Det er bedre bare at stikke ind et par gange og ligesom finde ud af, kommer jeg rigtig ind i det? Jeg bliver nemlig ved med at strikke ind i en tråd nu, kan jeg mærke. Sådan der. Og så her, der har jeg igen. Sådan der. Og det betyder jo, at det ser rigtig flot ud fra retsiden. Og heromme på vrangsiden, der får det her bump her, det får lov til at blive heromme på vrangsiden. Der hvor det er, at man er gået en pind højere op, når man lukker af. Så kigger jeg her igen. Jeg skal jo ind i det rigtige. Nu fjerner jeg min markør. Nu har jeg ikke brug for den længere, for jeg ved jo, den indikerer, at her skete der noget nyt. Det her, jeg har startet med min hals. Men prøv at se her. Det her, det var mellem maskerne. Det her, det er inde i maskerne. Mellem maskerne. Ind i en maske. Og se, så kommer der ligesom det her, hvor man kan blive meget i tvivl om, hvad skal jeg her? Skal jeg lige trække den op og ligesom lave den drejet? Det skal du ikke. Du skal bare gå herhen og se, hvor kan jeg komme ind i min maske? Det kan jeg der. Sådan der. Og sådan der. Nu skal jeg lige se, der kommer jeg ind igennem noget igen. Jeg er inde i den maske, ergo skal jeg ind i den maske her, for vi skal også være på samme pindehøjde, når vi ligesom er der. Nu har jeg strikket forbi de aflukkede masker her i halsen, og nu sker der igen noget, kan du se, for jeg har min markør her. Og når jeg tager min markør ud, så er det helt tydeligt. Og for nogen er det jo slet ikke nødvendigt at have de her markører i, men jeg synes, det er en rigtig rar hjælp lige at have. Nu ved man, at man skal lige stoppe op og se på sit strikketøj. Så jeg har min sidste maske her. Sådan der. Og nu går vi jo en pind højere op. Så nu skal jeg ikke stikke ind her. Nu skal jeg simpelthen ind heroppe. Sådan der. Og nu er jeg nemlig nået til resten af vejen rundt, bare at strikke op i kanten. Og sådan fortsætter jeg med at strikke masker op hele vejen rundt. Og jeg skal nok lige vise dig, hvordan det ser ud, når jeg er nået hele vejen rundt. De maskemarkører, jeg bruger her, det er sådan en spiralformet, der er åben. Og de er fra Coconut. Og dem er jeg bare rigtig, rigtig glad for. Og der er 60 i sådan en æske her. Og jeg kan godt lide dem, der har sådan forskellige farver. Coconut, de laver alle mulige forskellige typer strikmarkører. De laver både sådan nogle sikkerhedsnål, og nogle, der er helt runde, og nogle, der er trekantet osv. Jeg har mine fra webbutikken Knit With Do, og jeg har linket til dem herunder, og det er et reklamelink. Jeg tjener en lille bitte smule penge, hvis det er, du køber via det link. Og dit køb, det er jo med til at støtte mit arbejde her med at lave en masse gratis strikkevideoer. Så tusind tak for det. Nu er jeg nået hele vejen rundt. Sådan der. Og det, du skal passe på med her, når du når rundt, det er, at man kan godt have lyst til lige at stikke ned her mellem maskerne, lige strikke en ekstra maske mere op. Det skal du ikke. Nu skal du bare i gang med at strikke rundt. Og det er nu her på den her omgang her, at du lige kan regulere masketallet, hvis det nu er, at det skulle være en to ret, to rangrib, sådan så den var delbar med 4, eller nu her, hvor det som min er en ret, en rangrib, så skal den være delbar med 2, altså en ret, en rang. Eller hvis det var to ret, to rang, så skulle den jo hedde to ret, to rang, to ret, to rang, og så skulle den jo slutte på to rang igen herom. Så. Fordi at min den bare er delbar med 2, så sætter jeg en markør nu, og så er jeg bare klar til at strikke rundt. Og jeg strikker med sådan en halv magic loop, fordi min pind er lige det længste. Sådan her. Jeg kunne vælge at strikkehæfte min tråd nu, men det
gør jeg ikke. Jeg synes, det er svært at strikke hæftige ribsen, så det bliver pænt, så jeg hæfter den bare efterfølgende. Sådan der. Og med en halv magic loop, der mener jeg jo, at jeg bare lige har trukket min wire ud her, så langt jeg kan. Og så er jeg bare gået i gang med at strikke, og mit striktøj hænger ellers rundt her. Og det er kun fordi, jeg ikke har en lang nok pind. Og så ser den jo bare en ret og en vrang. Og når jeg har strikket de første to masker, så strammer jeg lige ret, vrang. Og jeg strikker bare i min rib, indtil jeg stort set er færdig. Og når jeg er nået altså til at stort set er færdig, så lukker jeg af med en italiensk ribaflukning. Og hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan man gør den, så skal du bare klikke i det lille i heroppe. Men nu strikker jeg bare, og når jeg nu til, at min sidste maske her, fordi det er en ret, en vrang rib, hvis den nu slutter på en ret, for jeg har ikke talt, hvor mange masker jeg har strikket op. Jeg har strikket op i hver maske. Så strikker jeg lige en maske baglæns, og så strikker jeg de to masker her vrang sammen. Nu har jeg fået strikket hele min hals op, og den har jo så kanten herinde, som der giver lidt stabilisering til den. Og så har jeg fået strikket ribben. Jeg mangler bare lige den sidste finish, nemlig at få hæftet enderne. Men som du kan se her, så er det en hals, der ligger så flot. Og fordi jeg har fået strikket op i alle maskerne, så er den også rigtig fin rundt i halsudskæringen.